Du har sagt ja. Det var lidt sindigt. Vil du ikke tage den herfra? 5 minutter? Yes, det kan jeg tro. Mikrofonen virker så ikke. Jo, det gør den nu. Jeg hedder Signe Sambak, og jeg er forsker på CBS. Jeg er her også med Coding Pirates, programmering for børn. Jeg har skrevet bogen AI i gymnasiet, underviser på CBS og efteruddannelse. Alt det her fortæller jeg, fordi det, jeg vil snakke om lige nu, det er AI literacy. Og jeg tænker faktisk, at vi skal lave det sammen. Men nu præsenterer jeg det lige som det er. Det første, vi lige skal have på plads, det er, hvad AI, eller kunstig intelligens. Men det tager lang tid at sige. En meget simpel definition, det kunne være sådan noget som et digitalt objekt, som opfører sig som et menneske. Der findes mange andre definitioner, nu tager vi bare den. Det den kan, det er, at den kan prædikere, den kan klassificere, den kan anbefale, for eksempel på sociale medier, og så kan den skabe indhold. Og det er nok det sidste, der betyder rigtig meget i dag. Det er alt det, der sker inde i ChatGPT og alle mulige andre store chatbots, som nu er tilgængelige for borgerne. Og det skal vi jo simpelthen prøve at finde ud af, hvordan vi arbejder med. Derfor har jeg lavet sådan en AI-pyramide. Der er nogle ting, vi alle sammen skal. Så er der nogle ting, som der er nogen, der skal, og så er der nogle andre ting, som måske lige holdt træk. Og så er der nogle ting her, som måske lige er toppen. Samtidig så er det også en slags fødekæde, så man kan ligesom gå herfra opad. Og for lige at starte med bunden, man skal lære at prompte, og det lyder selvfølgelig meget simpelt. Men det kan faktisk være svært at skrive en god prompt, så det er noget af det, man skal arbejde med. Ikke bare for at vide, hvordan man gør det, man skal også have det i hænderne. Man skal også lære, hvornår man skal lade være. Og at man ikke hele tiden skal det, der er også noget på spil i forhold til klimaet og andre ting, så man skal, det er nogle energikrævende ressourcer, men de kan bare også rigtig meget andet godt, og det kan for eksempel optimere. Så man skal lære at prompte en chatbot for eksempel, og gøre det på en god måde, for eksempel så man opnår læring. Det er en af de helt basale ting. Når vi så har det på plads, så er vi på vej op til næste trin. Der er masser af tid. Så er vi på vej op til næste trin, det er at skabe simpel AI. Nu har vi snakket om at bruge det, og vi kan rigtig godt lide at bruge teknologi, alle sammen, det gør vi i hvert fald vildt meget. Men for at kunne komme videre, for at vi selv som land kan være med til at skabe fremtidens teknologier, måske kan være med til at bygge vores egne værdier i det, i stedet for at vi skal have alle mulige andre firmaers værdier i Kina, i USA, så er vi simpelthen nødt til at komme i gang med at skabe vores egen AI. Og det kan man gøre på flere måder, hvis vi sådan starter på det sådan helt basis. Man kan selv gå i gang med at eftertræne nogle AI's, for eksempel altså GPT'er. Man kan også selv gå i gang med at lave nogle simple maskinlæringsalgoritmer, for eksempel med teachable machines, hvor man kan lave en klassifikationsalgoritme og finde ud af, hvordan kan vi klassificere billeder, så man kan genkende, for eksempel, kender vi vino, man kan genkende de forskellige vine. Det kunne være noget, hvor man kunne genkende forskellige blomster. Så det er sådan en basis. De fleste børn i Coding Pirates, de lærer ret hurtigt at kunne lave sådan noget der. Næste niveau, det er så at kode special-AI's. Det er sådan noget, jeg laver på CBS for eksempel, når jeg også underviser i data science der. Det er at komme i gang med at prøve at lave nogle ting. Det er jo ikke fordi, man selv skal heldigvis lave det hele helt fra bunden. Der findes nogle gode programmer, hvor man kan komme i gang med det. Den sidste top heroppe, det er så, at vi skal også udvikle fremtidens AI-algoritmer. Det er cremen heroppe, for man er jo nødt til at komme stille og roligt derop gennem vores fødekæde her, men i fremtiden skal vi jo lave nogle, der er mere klimavenlige, nogle algoritmer, der både er hurtigere og mere klimavenlige. Vi skal lave nogle, der måske kan nogle andre ting. Vi skal overveje, hvad for nogle værdier vi skal have ind, ikke bare i data, men også i den måde, vi bygger systemerne op. Så her har vi AI-pyramiden, og jeg håber, I gerne vil komme med nogle input til den. Den er lavet i går, så det er et udviklingsprojekt, vi alle sammen er med i. Og der gik 5 minutter. Giv lige Signe en hånd. En
en model er mere egen, en model en samskabt, en sambakskabt model, kunne man næsten sige. Og nu er det så, at tiden allerede er der, hvor de 5 minutter er gået, og vi skal meget snart stille om til det næste. Men et spørgsmål, Signe, kunne du stille som publikum spørgsmål? Hvad skal vi snakke videre om? Hvad skal vi snakke videre om? Hvad skal vi putte ind i denne her? Er der et eller andet, jeg har helt misforstået? Er der et eller andet, jeg har glemt? Glimrende. Og ved du, der er tid til et svar. Nu skal jeg. Ja, hvad er promptet? Hvad vil I sige? Ja, den kommer også på. Det er selvfølgelig en del af det. Men der er bare for svaret. Okay, jeg kan godt svare. Nå ja, fordi det er jo det op. Det er jo ikke bare en... og promptet, det er, når man... der taler vi om de her AI-algoritmer, som skaber indhold. Sådan noget som ChatGPT, som rigtig mange kender. Det var årets ord i 2023, ifølge Dansk Sprognævn. Det er simpelthen en chatbot, som man kan have en eller anden form for samtale med. Så det vil sige, at man kan for eksempel spørge, hvordan er vejret i dag, og så svarer den et eller andet, der er forkert. Men man kan også spørge den om, hvordan vil du definere kunstig intelligens, og så svarer den faktisk ret godt. Så den kan forskellige ting. Og noget kan hjælpe en. Man kan også få den til at blive en god tutor, der for eksempel kan stille spørgsmål til en, som man så kan prøve at svare på, og så kan den sige, om det var rigtigt eller forkert. Så det er sådan en... Det var det gode korte svar. Ja, okay. Der er masser at snakke videre om, og vi er slet ikke færdige, og vi er ikke færdige, og vi skal ikke være færdige, men vi skal videre. Tak til Signe Sambak.